Jeg vidste jo faktisk ikke helt, hvad det indebar, da jeg sagde ja til at være med. Jeg har arbejdet sammen med Peter Langdal et par gange før, og jeg holder meget af hans sprudlende, kreative energi. Og så fik jeg jo den gave at få lov til at arbejde med din musik. Jeg tænkte jo, gud, er det hendes stegn der fra Livvagterne? Kan jeg vide, om hun vil søge? Kan jeg vide, om hun vil søge? Og så skrev jeg lige, jeg måtte lige have noget, hvor jeg kunne høre hendes stemme. Nå, men også for at se, hvor du ligger sådan rent. Ja, tonal, ja, fuldstændig. Ja, ja, ja. Og der jeg tænkte, jamen, du ligger i virkeligheden nok lidt ligesom mig. Ja, det er nogle meget, meget smukke sange, jeg får lov til at synge. Helt vildt. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Jamen, ved du hvad? Jeg hørte jo din stemme på noget, jeg fik tilsendt. Jeg er helt vild med din stemme. Okay. Og jeg er rigtig glad for, at du skal synge de her sange. Det må jeg sige. Jeg glæder mig helt vildt til at høre det. Det er jo noget helt nyt. Jeg tror aldrig, at det er sket før, at der er så mange forskellige komponister omkring et værk. Det har jeg aldrig hørt om før, faktisk. Hver eneste figur får jo så meget deres egen stemme på den måde. Og det bliver ret interessant at se, hvordan det de her lag skal flette sammen. Ja. Altså, det bliver en rejse, vi skal på med de her figurer, med Peter Langdals univers ind over bier. Det bliver ret så spændende og hæftigt. Ja, det bliver sjovt. Ja, det bliver spændende.